færdige om kan vi få lidt mere spark, Mads? En lille smule? Spark. Det ved jeg ikke. Hvis der er nogle slow motion af de her støvler. Okay. Lidt mere, altså du skal blive lidt mere. Jeg prøver. Okay. Ja, så skal du. Skal den være der? Ja, nu. Det er som om den er... Jeg får ikke rigtig... Flere. Der tror jeg, den er. Røret skal væk, Morten. Hvad siger du? Der var mere flere før. Ja. Så. Der, ikke? Jo. Lidt tilbage. Cool. Okay. Er alle klar? Yes. Ja. Kamera kører. Værsgo, Anders. Ja, fedt. Super. Godt. Nu skal vi lige have et slow motion af nogle militærstøvler. Det er Lukas. Vi skal have et funktion til at lige at løbe. Lad os lige lave, han løber forbi. Nu må vi lige lave højt op. Okay. Det er bare sådan en. Ja. Nej, hvem er det, der løber forbi? Det er Morten, ikke? Jeg er ikke for gammel. Nej, det er ham der. Det er Anders, der skal løbe forbi. Ja. Okay. Godt. Vi løber bare over væggen, ikke? Men jeg ved ikke, den skal faktisk ikke være 120. De skal ifølge kunne passe på. Lad os få det i slow, ikke? Ja, fint. Vi er i slow. Vil jeg have det slow nu? Der kommer løbende i slow. Her forbi, ikke? Anders, du må gerne løbe. Alt er slow. Så går det i 46. Begge to. Hvad? Nå ja. Ja, det Ja, er det er jo ikke. Ja. Med Lunde? Men I ser man støvler nu på det her shot? Nej, næste shot. Så det vil sige, Anders, man skal løbe her. Bare løbe her sådan her, ikke? Jo, lidt tættere på mig, tror jeg. Og det skal være en jærskud, ikke? What kind of shot is that? Hvad er det for et form for skud? Hvad er det for noget mærkeligt noget, du laver derinde? Er det 3D? Det skal egentlig ikke andet end bare løbe. Fordi vi skyder den også 120. Og du må jo godt bruge armene. Ja. Virkelig. Men fordi vi skal også skyde den 120 ude. Ja. Så jeg skal jo bare løbe. Så masser af bevægelse. Sådan her. Ja, bare lidt herinde, ikke? Lidt mere. Jo mere du overtager, jo bedre. Bare løbe helt ned til den anden ende. Men hvad hedder det? Du skal lige lidt men du Så skal du simpelthen ned. Ja, det. Jeg tror, det der er godt, ikke? Jamen, du er altså rigtig militant. Hvor er det? Men må jeg lige få det her? Du løber her forbi. Jeg skal bare lige se den skarpt på, når du får her på kameraet. Altså lidt ned. Ej, lidt ned, ikke? Nå ja, men det var flot. Ja, sådan. Og så kan vi prøve at få noget look med... Nå, den står der. Ja, ja, vi skal sgu have... Vi skal have... Flere med. Flærmesteren. Det er nyuddannet. Skal jeg op på stigen igen, så? Det kan godt være. Lad os prøve at se, om du kan... Bare godt komme lidt til dig. Der kommer jeg løbe. Og jeg står opad. Yes. Er I klar til skyde, fordi jeg holder ikke? Ja. Okay, tilbage igen på plads, Anders. Okay. Kamera kører. Og værsgo, Anders. En gang til. En gang til. Skynd dig tilbage igen. Bare lidt langsommere. Løb lidt langsommere. Og husk at have armene op og ned. Armene. Værsgo. Er det fint? Ja. Det er fint. Det er godt. Tak for det. Nej, det er også så skal vi have støvlerne. Det er Lukas. Skal jeg tage dem på, så det passer på bukserne over? Ja. Hvad vil du? Jeg skal bare have kameraet ud af bukserne. Du har fat i det der. De lugter nok. Det er bare beholdt. Det er lige meget. Og det tager vi helt ned. Og det er det sidste billede, vi mangler. Så er det øvelse. Ikke det værste. Det vil være en indsprunget i dårlig musikvideo. Ja. Gider du love mig en tamra? Eller måske. Yes. Så var jeg ikke på det. Det er ikke nok billede. Ja, så skal du nok væk fra. Det vil sige,
det der det er et billede. Ja, men det er ikke det, det tæller med. Ja, og hvad er det der for billede? Ja, du skal lige have en eller anden, jeg ved ikke, hvad du skal lige have et touch. Jo, okay. Ja. Så er det telefoner op. Ja, Okay. Og laver der derfra. okay. En lille smule tilbage.